Kontrakt. Jeg, Jerry Mus, lover hermed for evigt at ophøre med alle narestreger årligt den 1. april. Jamen se nu der. Det er en aprilsnartraktat, og den kommer på min opfordring. Du er en klovn, hvis du tror på den mus. Den kontrakt er der til grin. Han havde garanteret krydset fingre imens. Jeg stoler ikke på den mus. Den elendige kat stoler slet ikke på vores kontrakt, og du kender mig. Mit ord kan du stole på. Hey, vågn op og tjek tænketanken. Han vil lave løjer med dig, ligesom han gør hvert eneste år, du. Stoler ikke på den kat. Stopper I? Hvad sker der med fredstraktaten? Det er uværdigt. Det er skammeligt. Det er foragteligt. Han har altså ret. Læg så jeres våben. I har 5 minutter til at mødes med mig herude med en fredsgave til hinanden. Se, det var bedre. Giv så hinanden jeres gaver. Jeg ville ikke drikke den, hvis jeg var dig. Hvordan kan du vide, den ikke er sur? Hvad nu? Stoler du ikke på din lille ven? Jeg stoler ikke på den kage. Det kunne være en fælde. Og dig, Jerry. Hvor er det skuffende? Åh, fedt, mand. Takket af den kat fik du ikke noget. Thank you.